Nu har jeg været inde og se til Sofia, som har det rigtig godt. Hun har overnattet her og er blevet passet rigtig godt på af vores søde sygeplejersker. Hun har ikke særlig mange smerter, så nu skal hun bare hjem og slappe af og har fået tid med til kontrol hos vores sygeplejersker om cirka 14 dage.